Ja, okay. Ja, hej alle sammen, og i dag skal vi til Kolding, og vi skal til Kolding med Octane, som står der. Så jeg vil vlogge, men det er ikke mig, der sådan skal, hvad kalder man det, mønstre ham, kåre ham, agtigt noget. Jeg er bare med som tilskuer. Ja, det er min mor, der skal løbe med ham og sådan noget, så må vi håbe, han får nogle gode point og sådan noget. Så har vi Octane ude, og han er ved at være klar. Der er ikke nogen mystik? Ja, nå. Ja. Men ellers så er Octane bare klar til start. Nu skal vi til at læse. Lige nu er jeg på vej ind for at finde Octanes boks, der hvor han skal stå. Yep. Men jeg har aldrig været her før, så jeg skal nok lede lidt. Okay, Octane han er blevet installeret i sin boks, og nu går jeg ned for at hente noget hø til ham. Yep. Det er det, der skal ske. Jeg tror ikke, jeg vlogger så meget. Jeg vlogger måske lidt, når vi lige sidder op, og så ellers når de er inde på banen. Men yep, ellers det gerne, tror jeg. Så ses. Nu står vi, og han skal til at bedømmes. Bare sådan eksteriøragtigt. Og så skal han lige ud og løbe med fast bund, og ja, det filmer jeg. Ja. Så det er snart hans tur. Ja. Yep. $149. 157, det er faktisk. Så han er rent faktisk kommet med. 78, 178. Nej. Liebe. Ja, det kommer. Du er klar? Det var dejligt. Ja. Så står vi her, og lige om lidt så skal Octane ud og løbe på fast bund. Yep. Hvad er det for en papir?
Nu er vi på vej ned i stallen, fordi vi skal gøre oktagen klar til kåring, eller hvad kalder man det, mønstring. Yep. Og min mor, hun er bare parat. Og vi skal lige øve lidt over i den anden ridehal, fordi ja, oktagen han kan ikke rigtig stå stille. Så det skal lige have øvet lidt. Så er vi i gang med at øve det. Og min mor, hun kan rigtig finde ud af det. Hun så vil huske det. Nu er min mor kommet ind, og det er ved at skrive på runde. Ja, lidt længere end vi har. Det er kun en halvvej til, når jeg kommer efter.
Og her er det kanon nummer 30. Jeg er på 35 og kan pladsgård og kan skovbo fra Misselhavn Nielsen i Sønderborg. Det er en stærkbygget og stor ganske tiltagende baller af god type. Der er masser af dybt og hvid bred, typisk lidt stort hoved med godt udtryk. Kassen er lang og ellers er kasse. Kassen er lang med et større skulder. Markerer meget en god overlæg at smide i væk og et helt langt kryds. Kassen fører lemmer på god med ledmarkering og ellers velstillede lemmer med et helt langt skulder. Der er en målvinder gang af skridt, så det er en god og kraftfuld trav og en råbende hænder og balancerer ballon. At uden specielt trav ballon, stort overskud, som laver indledningsvis stærk og velbygget, og så er det således, som følger faktisk op i sig, sådan at en af administratmåler er på højt niveau i alle kriterier. I det her er både 8, 8, 8 og 9 for typer og kropsstøtter, 8, 8 for fundamentet, 8, 9, 10 for malet, og isal i helhedsforeningen, der er det hjertefrøjde fra Lejlejs Nordhjælpe Forening Hjertelig Støtte. Han fik altså 9 i helhed. Han fik 9 i helhed, og det gjorde den forreste også. Så det var i hvert fald helt i orden. Så han fik også en ærespræmie og en hvid sløjfe, fordi han fik 9. Ja, så det er vi meget tilfredse med. Han gjorde det utroligt godt ind på banen. Ja, og nu skal jeg ind og sige til ham. Tillykke. Så er man på vejen til optagen. Og der står stort tillykke med det flotte. Stort tillykke med det flotte resultat. Ærespræmien er skænket af Vejlejernes Fyrste. Og der er min far. Det var da helt i orden, far. Det var da rigtig godt. Ja. Ham der jeg snakker med, han sagde, at vi bare skulle til medaljekåring nu. Han havde sagt, at Picasso Octan. Sorry. Han har sagt, at Octan han nok skulle få et 8-tal, og så får han et 9-tal. Og det var han sådan, det var han sikkert overrasket over, fordi han vidste, at han havde fået et rigtig god karakter. Hvem var det, du snakkede med? Det var ham, der vi snakkede med hele dagen. Kan vi holde den her? Jo, jeg kan godt holde den. Uden at den, fordi den er sådan lidt sart i farverne. Det er i orden. Men der er Octan, vinderen. Vinder hesten. Ja, det er spændende, den var i orden. Ja. Du får 9 helhed. Bum. Ja, det var i orden. Det vil ikke gøre os mod værre. Så skal gamle hjem og sove. Er det rigtigt, far? Yep. Ja, og med gammel mener jeg dig. Ja, Octan, den skulle så. Octan han er ikke gammel. Eller som du kalder den, Picasso. Nej, det er noget ikke Picasso. Men hvorfor sagde du så, at den hed Picasso? Det gør han ikke. Hvad sagde du der? Jamen, det var din skyld. Det så på dit ansigt. Så bytter jeg rundt på sådan. Hvor er hængstekæden? Den har jeg ikke. Den er da lige der. What the fuck, far? What the fuck, far? What the fuck, far? What the fuck, what the fuck? Prøv lige dans. Du er da dygtig. Du er dygtig. Du er rigtig dygtig. Jeg glemte lige at afslutte vloggen. Men jeg afslutter den nu. Så jeg håber, I nød min vlog. Og så må I meget gerne tjekke min sidste video ud. Min Q&A. Vi ses i næste video. Bye bye.